Surprise, motherfucker. Hey folkens, Ask her. I dag der vil jeg gerne vise hvordan I får en tema, Windows 7 tema. Eller en tema. Du går hen og så ja, det her tema Windows 7. Så tager du den der. Jeg skal nok lægge link til hjemmesiden. Så kan du for eksempel gå ind under movies, og så kan du finde den du vil have. Jeg er allerede inde under movies. Vi siger jeg vil have den der, for det vil jeg nemlig også. Det kan du godt se her, så klikker du bare på den. Så kommer den her lille frem, hvis du har Internet Explorer. Du kan også bruge det med Google Chrome, det kan jeg også lave en tutorial med. Du trykker bare kør. Så venter du lige, det er bare bug det der. Okay, så trykker du ja. Next. Og venter du lidt. Vente. Der. Sådan. Next. Det her, det skal jeg trykke der. Næste. Så venter vi lidt. Dip. Den skal vi vente til den er færdig med. Det er derfor der står så ikke bøvs. Undskyld ulejligheden. Vente. Den plejer ikke til så lang tid, det er bare på grund af at jeg optager. Men nu snart vil vi være igennem. Så venter vi lige om øjeblikket færdig. Så finish. Yes. Så kan det godt være, hvis jeg har noget sound i den, at der så kommer noget. Hvad så der? Se hvad vi lige har her. Har lige en baggrund der. Det er faktisk sådan man laver det. Jeg er tilbage når den er ved at være færdig. Indtil da ses. Så er YouTube sådan færdig. Men så ryger jeg ind på sådan nogle her hjemmesider. Det skal I bare lukke ned. Og standard, den siger I bare nej til. Vi gider ikke have en tjekke vores system og lave fuck i vores computer. Cancel. Ja, yeah. Gider ikke have sådan noget. Men fuck det af med det, man. Fuck det af. Okay, så vi ses YouTube til næste tutorial eller gameplay. Det var alt for den her gang. Vi ses. Bye bye.